want to go out at any time. Hej Mia. I dag skal vi høre historien om Peter. Der var engang en ung fyr, som hed Peter. Peter var meget ked af det, fordi han havde sådan en lille tissemand. De andre drenge mobbede ham altid efter gymnastiktimen, når de stod under poserne. Og det var aldrig rigtig lykkedes for ham at komme i seng med en pige endnu, for de begyndte alle sammen at grine af ham, når de så hans lille tissemand. Peter havde også været hos lægen med sit lille problem, og lægen sagde, at den der godt kunne operere større, men det ville blive meget risikabelt og også meget dyrt. En gang imellem, når Peter sad og græd for sig selv, trøstede han sig med, at det jo nok ikke var den mindste tissemand i hele verden. Men det var det. Godnat. Og så godt.